Morgenduelige trafikanter langs Aalborgvejen og ved Hundeskoven bliver opmærksomme på dette køretøj henstillet på parkeringspladsen med politiets afmærkningsskilte. Nordjyllands politi oplyser, at de i øjeblikket er ved at undersøge sagen, men har ikke yderligere oplysninger. Netavisen erfarer, at det drejer sig om nogle unge mennesker, der har været ude at køre markræs, og derefter i den rabonerede bil lige ville aflægge et besøg på Blokhus Strand. Men mellem Hune og Blokhus blev de standset af en politipatrulje, der ikke mente, det var formålstjenligt at køre videre i køretøjet i den tilstand. Derfor blev nummerpladerne afmonteret. Bilen er nu blevet hentet og kørt til ophugning i Asaa.